toppen af poppen med vodka i kroppen og været i gang i en time. Nu jeg er i gang med den 8. Min dreng vil i byen, jeg tænkte okay, jeg er klar. Tag til Søndervig på Danmarks hyggeligste bar. Folk fyrer den af ligesom en bazooka. 300 for en kan, nazi det er Cuba. Så jeg bestiller 2, plus en sambuca. Vi skal nå at være stive, før vi skal slutte af. Bestiller lige en vandpige med smag. Alle bord, de er fyldt op igen i dag. Fuck om du tysker, polakker eller dansker. Der er nok plads på gulvet på den her fucking dansbar. De der fejrer fyrer op bag pulten. Så meget alkohol, jeg ved at blive sulten. Finder 40 kroner og bestiller lige en pizza size. Kriser bag baren igen, and altså pizza nice. Er I klar på drink? Er I klar på fest? Er I klar på dyrt mad? Er I klar på dans? Så lad mig se at gå bort. De fleste de er fuld. Nogle spiller dart, mens andre spiller pool. 50-50, hvor der med Red Bull stilen den er blandet moderne og old school. Gulvet er fyldt med blondiner og brunetter. Mine drenge er herude, og de alle sammen fester. Fra klokken 9 til næste morgen skal jeg ikke hjem og sove. Vi har det bedst så. Lige meget om du til pop eller trance. Vi ses på pop, hvis du er klar til at dance. En kasse fire, Jack D, så vi alle på. Mini money mo, så meget at vi ikke kan gå. Det bliver næsten farligt, blander Sprite med Safari. Ren hygge på poppen, vi elsker alle party. Min promille siger alt for fuld, så Mohammed bliver nødt til at smide mig ud. Føler mig på toppen af pop. Føler mig på toppen af pop. Føler mig på toppen af pop. Toppen af pop. Toppen af pop. Toppen af pop. Pop, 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 pop.